det der sker nu, det er, at Katarina, hun skal springe sit allerførste militærspring på Scirocco Stacy. Værsgo, sæt i gang! Her har vi Stacy. Hun kommer i galop endda. Hold da, Magle. Skide godt, K. Det vil sige, at den var sådan cirka så høj. Sådan ikke særlig højt, men fint. Jeg er tilfreds. K, hvad har du at sige til resultatet? Det, hun har at sige, det er, at hun synes selv, hun er så god. Ja. Så god. Skide god. K, hvad har du at sige? Men altså, det her, det er kvalivare. Det er kvalitet, vi har med at gøre her. Det kan man tydeligt mærke på det hele. Simpelthen jorden. Simpelthen. Ja. Jeg tror, at Katarina og Stacy, de har en fremtid foran sig. Det er jeg meget sikker på det danske landshold i ridebådsspringning. Er vi enige om det? Det er vi fuldkommen enige om. Ja. Det var så del 2.